Lad os prøve at se nærmere på en opgave om at estimere værdien af cosinus til pi femtedel, altså den her størrelse, ved hjælp af en linearisering, og så derefter skal vi så vurdere størrelsen på den fejl, der bliver lavet undervejs. Så det første, vi skal have fat i, det er den her værdi, vi skal se, om vi kan bestemme cosinus til pi femtedel. Det er sådan lidt skæv vinkel. Det er ikke en af dem, vi umiddelbart kender værdier for cosinus, sinus og lignende. Så det skal vi se, om vi kan regne ud på en eller anden måde, hvordan det her kan blive til lige præcis det. Og til det formål tænker jeg, at vi skal have fat i en funktion f af x, som er cosinus til x. Og så skal vi have lave en linearisering af den her funktion omkring x0. Og x0 skal vi vælge sådan, at vi kender funktionsværdien og den afledte ved x0. Og den afledte funktion af cosinus til x, det er så noget med minus sinus til x. Og sinus og cosinus, dem kender vi generelt ved nogle bestemte vinkler. Der bliver ikke set så rundt. Ja, den der vist heller ikke. Det bliver godt nok nu. Og de vinkler, vi kender den ved, jamen det er for eksempel ved 45 grader. Og det kan også være ved 60 grader eller ved 30 grader. Sådan typisk. Og den her pi femtedel, ja, nu kan jeg også lige oversætte de her til nogle størrelser, der kan sammenlignes med pi femtedel. Vi har pi herovre, så den her 60 grader, det bliver pi tredjedel. Håber I kan se det. 45, det er så pi fjerdedel, og 30, det er pi sjettedel. Så den rigtige værdi til cosinus til pi femtedel, det skal ligge et eller andet sted mellem her med 45 og 30 grader. Og jeg prøver at tage udgangspunkt i den her pi sjettedel. Altså den trekant, vi har her. Og for pi sjettedel, det bliver så det, der bliver vores omgangspunkt for, eller den her værdi, hvor vi skal udvikle funktionen omkring. Cosinus, den ser jo sådan her ud, i hvert fald hvis vi lige starter på den første del. Den starter op med 1, og så falder den, og kører ned og får en værdi på 0. Og det gør den, når vi er 90 grader henne, altså det vi kalder for pi halve. Pi fjerdedel, det er så her midtvejs. Og pi femtedel og pi sjettedel, det er så her, og så har pi femtedel måske her. Så det er altså værdien heroppe, vi skal estimere. Så den er ret tæt på en, men selvfølgelig ikke præcis en. Så det skal vi se, hvor godt vi kan slippe afsted med. Ja. Så vil jeg gå ind i en tabel over forskellige værdier. Nej, lad os bare skrive f af x0. Så kan vi finde ud af, hvad er cosinus til den her vinkel. Og x0, det var den her pi sjettedel. Bør jeg nok egentlig lige gøre lidt mere tydeligt, sådan at vi ved, hvad det er, vi har arbejdet med. Der står pi sjettedel her. Cosinus til pi sjettedel, det er kvadratrod 3 delt med 2. Og tilsvarende den afledte af den funktion, vi ser på i pi sjettedel, det er så givet ved, det må blive minus 1 delt med 2. Så nu har vi de byggeklodser, vi skal bruge til at opskrive lineariseringen. Og lineariseringen, det bliver så eller x lige med den her kvadratrod 3 delt med 2 minus en halv gange med. Og så skal vi se, hvor langt vi går væk fra det her punkt, vi starter med. Så det må være noget i stil med x minus pi sjettedel, og det er så vores linearisering. Godt. Det ser ud, som jeg gerne vil have det.
Og så kan vi jo prøve at bruge vores linearisering på at bestemme den her pi femtedel, og se, jamen, hvad kommer der ud af det her. Så vi sætter egentlig bare værdierne ind. Kvadrat over 3 delt med 2 minus en halv gange, og så havde vi pi femtedel minus pi sjettedel. Og sætter vi det her på en fælles brøkstreg, så får vi følgende udtryk. Det bliver noget med 30 dele. Og så får vi, den der forlænger vi, så vi får 6 pi, og så minus 5 pi. Så alt i alt så bliver det pi 30 dele. Værdien af det her bliver, og skal vi regne det her ud, jamen så kan vi lige få lidt hjælp fra MATLAB til det. Så vi skifter lige til MATLAB, så estimate kalder jeg den her, og det er så kvadrat under 3 delt med 2 minus 1 delt med 2 gange pi delt med 30. Det skulle være det. Så regner vi dem igennem, så får vi et... Så kan jeg lige format long, fordi så får jeg lidt flere decimaler på. Så får vi et estimat af vores værdi. Og så... Vi kan også bestemme den rigtige værdi, som er cosinus til pi delt med 5. Så nu har vi både en rigtig værdi her, og vi har et estimat, og vi kan se, at de afviger hinanden. Det er også det, der ligger i, at vi estimerer det. Og det vi så mangler at gøre nu, det er at se, om vi kan få et bud på, jamen, hvor stor er vores fejl reelt i det her udtryk. Så ja. Jeg skriver lige værdien ind her, fordi så har vi den, og det er noget med 0,813655 og nogle flere værdier efterfølgende. Godt. Så det var vores bud på, hvad cosinus til pi femtedel er. Så det er vores bud, der kommer hernede. Nu skal vi også have et bud på, jamen, hvor stor bliver fejlen. Og fejlen, hvis vi nu lige ser på sådan anden ordens tælerudvikling, så vil den have den her form med funktionen i x0 plus den første afledte, også i x0 gange x minus x0. Det er vigtigt at få parenteserne med. Plus og så f dobbeltmærke evalueret i x0 delt med 2 fakultet gange med x minus x0 i anden. Og når vi så skal vurdere størrelsen af fejlen, så fjerner vi lige den her x0, og så sætter vi en eller anden størrelse ind, t, som vi ved skal ligge mellem x og x0. Eller ofte vil jeg gerne sige x0 og x. Og det er så vores størrelse på fejlen. Og det er en det, der hedder Taylors teorem, at vi bare bruger det. Vi laver vores linearisering, og så tager vi det næste led med, og størrelsen på fejlen kan vi så finde ved at sætte t ind på den her plads. Så spørgsmålet er, hvordan den her dobbeltafledte ser ud. Så vi skal have bestemt f dobbeltmærke af x. Bare lige for at huske os på, hvad f enkeltmærke af x var, så var den minus sinus til x. Så f dobbeltmærke til x, det må så blive noget i stil med cosinus til x. Minus cosinus til x. Sådan der. Så stemmer foretegnet også. Og så kan vi prøve at se på, hvornår er den her værdi størst muligt i det interval, vi ser på. Og hvis vi prøver at tegne minus cosinus til x op, jamen, så starter vi hernede, og så kører den opad. Og så havde vi valgt en værdi, her havde vi været det pi halve, og så pi sjette del, det er omkring her. Det er det punkt, vi har valgt at udvikle omkring. Så det er der, hvor funktionen har den største numeriske værdi. Og så bliver den mindre, når vi går i den retning, hvor vi skal bestemme fejlen. Pi femtedel, altså med den x-værdi, vi skal ramme her.
så vi ved, at fejlen er begrænset af. Der var lige en værdi mere, jeg kunne tegne ind her. Vi kender nemlig minus cosinus, så den her værdi, det var minus kvadratrod 3 delt med 2. Også en værdi, vi har brugt tidligere. Så fejlen er begrænset af det her udtryk størrelse, hvor jeg så har fundet den x-værdi eller t-værdi, som ligger inden for det interval, vi må bruge. Så er lige en anden kulør. Rød er måske god her. Som vi godt må bruge. Der er lige en markant anden farve, fordi så kan vi se, hvor der er vi er henne. Og der var den har den største værdi, jamen det var hernede i det her punkt. Og så ved vi, at vores fejl på vores estimat, det er i den her størrelsesorden. F dobbeltmærke af pi sjette del, det er med 2 fakultet, gange, og så havde vi x minus. Og x, det var så vores sted, vi skulle lave estimatet, det var den her femte del, minus pi sjette del, vi havde lavet udviklingen omkring, og det hele skulle så i anden. Så lad os se, om vi kan hitte ud af, hvad det her er. Vi skal lige se på, at det er størrelsen af det. Så størrelsen af den her, det er kvadratrod 3, delt med 2, og det hele skal så deles med 2 fakultet, og så skal vi have ganget den her pi femte del minus pi sjette del i anden. Den havde vi før helt ud, at det var noget med pi delt med 30 i anden. Og så kan vi forkorte det her lidt ud. Vi har kvadratrod 3 heroppe, delt med 2, delt med 2 fakultet, det er det samme som delt med 4, gange med pi i anden, delt med 30 i anden, så det er noget med 9 og 900. Og så mangler vi lige at hitte ud af, hvad er størrelsen på fejlen egentlig. Så igen, så hopper vi lige over i MATLAB og ser, om vi kan få lidt hjælp til at estimere den her fejl. Nu er kvadratrod 3 delt med 4 gange med pi i anden delt med 900. Godt. Så får vi en estimeret fejl her på 0,004748. Så 0,004748. 5 tror jeg det var. Yes. Det var værdien hernede. Og vi kan prøve at sammenligne den estimerede fejl med den reelle fejl. Real error. Så vi har real value. Og ja, det vi egentlig ikke havde taget højde for ved den estimerede fejl, det var foretegnet på den, fordi den vi har udelukkende set på størrelsen af den. I vores beregninger, så glemmer vi det her foretegn, men vi ved faktisk, at fejlen vil være negativ, fordi det er foretegnet på den her del. Så det vi er nået frem til, det er, at cosinus til pi femte del. Nu skal lige se, om jeg kan få gjort det her rigtigt. Det er vi havde vores linearisering, der sagde noget med kvadratrod 3 delt med 2 minus 1/2, og så havde vi så pi 30 del. Og så skal jeg så sige minus det fejlestimat, vi havde lavet her. Så den her værdi skulle gerne være mindre end. Jeg ved ikke, om vi har argumentet på plads for at give mindre end eller lige, men om det er bare mindre end. Og så vores værdi, der hedder cosinus til pi femte del, der så igen er mindre end eller lige med. Og så vores bud for lineariseringen, altså den her kvadratrod 3 delt med 2 minus 1/2 pi 30 del. Og alt det der kan jeg se nu. Så har jeg faktisk fundet en ret godt estimat af, hvor ligger den her cosinus til pi femte del hen. Og alt det her har vi så også fået tjekket i
i MATLAB. Så lad os lige se, om vi kan få bestemt den her lower bound, der er vores estimate minus estimated error. Upper bound, og så havde vi real value, vi ville have vist her. Og det skal bare sådan der. Og alt hvad vi får ud her, det er, at vi har en lower bound, altså den mindste værdi, den kan have. Og så har vi den reelle værdi. Og hvis vi lægger mærke til det, så kan vi se, at her siger den 8089, og der siger den 8090. Så vi er på den rigtige side. Det er en reel lower bound. Vi har fundet en reel værdi, og så den upper bound, den ligger her på 8136. Så nu har vi været igennem hele møllen med at estimere en fejl ved hjælp af en linearisering, og efterfølgende vurdere, hvor stor fejlen er, inklusiv foretegnet for fejlen, og så kan vi sige, jamen, præcis i hvilket område ligger den rigtige værdi så.